skide koldt. Skide godt. Vi er ved at lave skildpadder. Gunhild, går det godt? Nej, det går ikke så godt. Hvad er der sket? Hun lyver, det går så godt. Hvad er der sket? Hvad er der sket? Den tænker. Den tænker. Den er ikke kommet sådan hvad? 5. del eller sådan noget. Det er vores skildpadde, og den har vi kaldt Ib. 10 minutter efter. Hvor lang tid er der gået? 10 minutter. Er det hårdt at lave det her? Nej, det er bare fyldt op for det. Det vil sige, det er ikke så hårdt, når der er masser af kage og... Nej, det Ja. Nu sidder vi i Lille Out og skal høre om kryptologi. Hvad siger I andre? Han har Glæder os. Glæder jeg til i dag? Vi skal nørde. Du spiser bare. Godt. Jennifer? Er du klar? Haps. Det smager godt. Hvordan var aftensmaden? Det var lækker. Hvad fik I? Vi fik sådan noget mexicansk mad. Burrito! Burrito! Alle andre synes, at Hvad synes du, Nana? Jamen, jeg synes også, det var spændende i dag. Det har været en lang dag, men med god mad. Ja, og god kage. Altså, det er meget vigtigt. Højdepunktet. Det er en vigtig essens i at Kan vi snart slukke lyset? have nogle gode dage. God mad. Ja, god mad altid. Ja. Men jeg tror, det er ved at være sovetid nu. Så, Okay, hvis jeg godnat. læser. Det er godt.